Hej YouTube, og i dag så skal vi ind på, eller så jeg allerede herinde, men vi skal ind og spille Prison herinde på Jernkyst. Nu skal vi til at sætte forkert. Okay, lad mig se. Altså nu har jeg spillet her lidt herinde før, der i forvejen, som ved hvad det er. For det så fik jeg en hel masse penge af nogle folk, så derfor er jeg i Emerald. Og vi kan se hvor mange penge jeg har der. Se hvor mange penge jeg har der. Og hvis jeg skal rank op, så kan vi se hvor mange penge jeg mangler for at rank op. Jeg mangler sådan cirka 4 millioner, tror jeg det er. Så jeg tænker sådan lidt, at vi bare skal ud af mine. Hvis jeg selvfølgelig kan komme hele skeden derhen. Men der er rigtig mange der herinde i lige nu, så måske er det lidt svært. Men så kan jeg godt begynde selv at se hvad jeg mangler. Eller jeg har faktisk målet med 2 celler. Så det her, det er min anden brors celle. Jeg ved ikke helt hvad det gik ud for. Jeg kan faktisk ikke huske hvad jeg gjorde med det her. Men jeg har 2 bror hen på Minecraft. Det andet, der har jeg lige set navnet på. Og så der er den her. Så det vil sige, at hvis det er, så kan jeg spille på et tidspunkt for den anden bror for at se, for I kan se hvordan det ser ud på den. Ja, det er så de hoveder, som jeg så har skaffet i løbet af. Og jeg ved godt, at jeg måske lige skal bruge det lidt op i de her ting. Og det her. Men altså, jeg har en celle her i, hvad hedder det, kulblokken, hvis man kan kalde det. Jeg tror også godt, at man kan kalde det. Men jeg har en celle her i kulblokken, og vi skal hele vejen hen til Emerald. Og for at komme hen til Emerald, det er en farlig vej. Fordi at der er PvP, der er på vej hen dertil. Så vi skal jo være lidt forsigtige med det. Godt over. Jeg ved ikke helt, om jeg så skal bruge lidt mere træ. Det ved jeg ikke helt endnu. Men ellers så skipper jeg bare til, når jeg er kommet derover. Så vi ses, når jeg er derovre. Okay, så er jeg her simpelthen. Og jeg har simpelthen ikke fået mine. Jeg har faktisk bare stjålet. Fordi at I kan se, der er nogle virkelig gode ting. Man kan bare gå rundt og stjæle her, fordi at folk sammen med mig ikke det er sådan noget. Så det siger, at jeg faktisk er kommet hen en af de gode dage, hvor folk de rent faktisk er meget dumme og ikke sådan alle deres ting. Jeg tror det var der. Bare det jeg gider virkelig ikke at have det her. Alle de her ting og sådan noget. Men indtil videre, så har jeg faktisk rimelig meget. Men det er selvfølgelig ikke nok opfør. Det er selvfølgelig ikke nok til at sådan. Jeg synes i hvert fald ikke det er værd endnu til at ligesom at smutte hen og sælge det. Fordi at det er vist bare en dårlig idé. Og I må også undskylde det der noget det kommer. Men det kommer bare nogle gange. At min computer den siger sådan. At min Minecraft på et tidspunkt skal lidt. Og det gjorde det også lige der. Så hvis der nogensinde kommer sådan lidt lag. Og den lige pludselig kommer ud af Minecraft. Så er det derfor. Og der kommer sådan lidt læg der. Nu så jeg faktisk også lige. Det sker også nogle gange. Hey, au. Ikke fang mig. Sådan der. Jeg har faktisk ikke samlet nogle sten op. Det er faktisk meget heldigt. Jeg kommer lige hurtigt videre. Og så graver jeg lige hurtigt videre. Og så kommer jeg tilbage. Når jeg har fået gravet nok. Vi ses i den tid. Okay, nu er jeg faktisk rimelig der. Undskyld, jeg kan bare ikke finde at snakke endnu. Men nu synes jeg faktisk, at jeg har minus faktisk sådan ret meget rettere sagt. Jeg har faktisk stjålet det meste af det, men altså sådan skal det. Hvis man ikke kan passe på at sige ting, så må andre jo stjæle det. Og så er jeg jo også i fængsel, så jeg må gerne. Okay, men jeg tænker sådan, at vi simpelthen skal prøve at løbe tilbage til der, hvor jeg rent faktisk skal sælge det her ting. Og det her bliver bare ikke godt. Jeg ved bare, at der kommer et eller andet uheld. Bare på et eller andet tidspunkt.
Men hvad er lige uden at tage nogle chancer? Nu tror jeg ikke. Jeg klarede det faktisk. Utroligt nok. Men nu er vi til et stort øjeblik, hvor tingene skal sælges. Lad os se, hvor meget vi kan sælge det for. Lad os få vi for mange penge. Okay, lad os se, hvor mange penge vi har. Okay. Jeg håber på det bedste. Og vi har ikke fået særlig mange. Nej, vel. Nej, vi fik ikke særlig meget for det. Hvor meget kan man overhovedet stille det for overhovedet? Var det sådan på 20.000 og 180.000? Ja. Hvad? Nå, jeg tror lige 25.000 sådan. Ja. Det kommer til at tage lang tid det her. Så det er sådan lidt træls. Jeg må gøre mit bedste. Lad os prøve at se, om jeg kan løbe tilbage. Og som I kan se, så prøver jeg lige at vise rundt. Derovre det er redstone, der er diamond. Så jo højere rank du kommer op, hvis man kan sige det, jo mere kan du så få. Jo. For eksempel, der er for eksempel jern, og der er guld. Altså jo mere sjældne bliver tingene, hver gang du køber noget, hver gang du ligesom ranker op. Og hernede, du starter derinde i wood, og så går du ellers bare hen til der, og så hele vejen den der vej op, indtil du kommer hen til frihed. Jeg kan bare vise jer, hvordan det er herude. Her, så kan I se, så starter i wood, så kommer I kul, jern, guld, diamant, så kommer I redstone, så kommer I emerald, så kommer I obsidian, så kommer I netherrack, og så kommer I en stone, og så er I fri. Og jeg vil sige, at der så er man 1, 2, 3, faktisk 4, det kan man sige, ranks for ligesom at komme op til frihed. Jeg ved hvordan det egentlig er i frihed herinde. Jeg tror det er dejligt. Og herinde der er der så PvP mine. Og så kan I så se her hvad der står her på skiltene, hvis kan der ikke udflytte sig. Jeg kan sikkert vise jer det lige om lidt, hvis samtidig flytter sig. Ja. Jeg kan godt læse det her. Hvis I ser det. PvP er på eget ansvar, hvis du mister dine ting på grund af combat lock. Combat lock. Det betyder, at hvis du logger ud, mens du er ligesom slås med nogen, så dør du ligesom med det. Er det også for eget ansvar. Så det vil sige, at hvis du dør herinde med dine ting og det hele, så er det jo for dit eget ansvar. Og så kan de ligesom ikke gøre noget ved det, så hvis du bliver mega sur over det og muligt, så er det ligesom bare ærgerligt, fordi at du gik derind, og du har mistet dine ting. Så det er ligesom bare ærgerligt for dig. Så kan man godt sige det. Okay, lad os gå videre. Nå. Lad os så se, hvad vi kan gå rundt og lave. Der er ikke så meget, man kan lave herinde end slås og ligesom mine. Altså jo, jeg kan selvfølgelig godt begynde at lave lidt drugs, hvis man kan sige det. Så det tror jeg, det ville være en meget god idé. Så jeg vil godt have måske en lidt større celle, fordi at så jeg ved godt, at jeg prøver at sætte meget plads, men og det der, jeg kan faktisk godt bruge en vandspand mere, men jeg er bare så bange på grund af, at jeg ligesom har, altså jeg ved godt, det kan sætte mig med 29 levels. Det er noget, man kunne bruge på et tidspunkt og lave ham der. Okay, jeg vil ikke engang spørge. Altså jeg vil rigtig gerne bare ligesom. Okay, jeg skal jo lave det her.
Men jeg vil bare gerne have en eller anden spand mere, men jeg er mega bange for at gå derned, fordi at 29 levels, det kan man bruge på gear, som jeg har derovre for eksempel. Og svær og buer og alt muligt. Så jeg er virkelig bange for at miste lige præcis det, som jeg måske skal bruge til ligesom at måske få et rigtig godt gear til ligesom at kæmpe mod andre. Og så ved jeg godt, det er under den måde, jeg sætter det op, og det måske er fuldkommen forkert, men altså, det. Jeg kan få helt op til 20, og det er fint nok for mig indtil videre. Så det er jo fint nok. Men jeg vil bare gerne lige hurtigt måske få noget mere læder. Det kunne jeg virkelig godt bruge lige nu. Problemet er bare, at jeg kan få det dernede, men jeg ved bare ikke helt. Fordi at okay, jeg prøver. Hvis jeg dør, så er det ærgerligt. Jeg kan bare få levelsen igen, tror jeg. Jeg kan altså kigge, er der nogen i nærheden? Skal det ud som om? Okay, jeg vil lige have det helt masse læder. Der står ikke nogen i nærheden. Okay, jeg så godt, jeg kan nå op. Så. Ja, okay, så det var det hele værd. Når jeg både kan nå op og... Okay, det var det hele værd. Så fik jeg også noget læder. Det er dejligt. Okay, lad os så smide herind. Lad os så har det her papir. Og så har jeg mit læder. Okay, der. 1, 2, 3. Det er det eneste bøger, jeg vil godt ikke få lige nu. Jeg skal bare have 6 af dem her. Der. Og ja. Bum. Så kan jeg lige hurtigt forlade. Jeg tænker sådan, jeg vil lave den opad her, fordi det er vist det eneste. Kan jeg så få det op til, jeg kan stadig kunne få det op til level 20. Men jeg regner med, at jeg skal få det hele foran rundt der. Det betyder så også, at jeg måske ikke skal gå i gang med at gøre sådan, så jeg rent faktisk kan lave papir. Fordi at... Okay. Med et like, hvis I gerne vil se mere. Skriv i kommentaren, hvis I gerne vil se noget andet. Så der måske kunne være spændende. Og så håber jeg, at vi ses næste gang. Bye bye.